Ronaldo, og hvem er Messi? Nu kommer den nyeste stjerne. Jeg vil ikke blære mig, men det er mig. Næsten. Og jeg prøver lige igen. Hvem er? Det springer vi lige over. Og for jeg er Frederik Jonassen. Woo! Au! Vi prøver lige igen. Men lige næste afsnit. Halløj da! Wow! Det er en skyld. Fordi hvis du ikke liker den her video, så hjælper du ikke børnene i Afrika. Og ved du, der står du bare noget bullshit. Og ved du hvorfor? Fordi du ikke kan gøre det her. Wow. Men du skulle ikke gerne, altså. Du skal like den her video, så skal du kommentere. Du skal gå ind på Instagram, så skal du skrive hashtag XYXA. Og hvis du gør det, så er det fordi du har klikket på den her video her og set den. Så ved jeg det, og vi skal tage et selfie, hvor jeg gør sådan her. Eller I skal gøre sådan her. Ikke hvor nogle piger, alle pigerne, de skal gøre sådan her. Sådan her. Sådan her. Au, mit ben sidder fast. Okay. Så alle pigerne, de skal gøre sådan her. Og måske lægge en video op, hvor de gør sådan her, om på trampolinen. Okay? Så ved I det, i hvert fald. Nu vil vi se en lille pæk. Ba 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 ba